god til det, eller hvad? Vores lille slavedreng. Det ser nok ud til, at han kan finde ud af at arbejde lidt alligevel. Bare fordi han er blevet lidt søsyg. Og så har han skabbriller. Direkte import fra Singapore. Jan Speedy Gonzales. Speedy Gonzales. Jeg vidste godt, der er lidt gay i ham. Kom her over og sut, mand. Kom her, mand. Kom og sut de ting. Lige op i munden på ham. Hvorfor hopper du i vandet, siger de? Den ved strandenkanten, den derinde, mand. Der ligger en ø derude. Derude? Det er, hvad det hedder, Hirson. Nej, det derude, det er sgu da en fucking skib, mand, din taber. Nej, det er Hirson, undskyld. Hvad så? Hvad skal kaster vi med sten, eller hvad? Jeg bliver lige revet med der, dreng. Vi skal ikke derude. Nej, men vi skal sgu da bare lige udenom den der... Nej, bliv nu siddende. Hvad fuck har du gang i, mand? Fucker du med mig, eller hvad? Fucker du med mig? Det er sygt, mand. Klam. Pisser på mig. Ej, lad være med det. Så kommer de bare ret med hende. Hallo? Nu den der væk fra mig, mand. Skrid med den der gay-fucker der, mand. Psyko.
skal ud. Ser de i vandet? Nu er der sgu ingen vind, der rører sig herude, mand. Det vil jeg love dig. Se, vindmøllerne, de står også bare helt stille. Hvad? Vindmøllerne, de står også bare helt stille. Men ingen fisk, dreng. Ingen fisk. Det var godt nok sur røv. Har vi så vores havn. Det er sgu vores havn der. Hvor skal man godt nok fiske der? Ja, gør altid. Der er fisk der lige godt. Søse. Og vi skal lige have de der stager der flytter på det skruerne. Ja. Ja, det kan vi lige gøre, når vi kommer derind. Ah, se kømmerne. Motorbike. Knaldfilm den har. Hvad? Det er en knaldfilm. Ja.